Jamen, velkommen til Solo i Spanien, La Manga Club. Vi er indkvarteret her på Las Lomas Village, hvor vi bor i en lille hyggelig landsby under perfekte forhold her, så vi nyder det rigtig meget, og jeg vil nu vise jer rundt her i på vores hotel. Velkommen til. Der kommer han. Tyndskiden. Han tror, han er pisse stærk, men det er altså ikke tilfældet. Og se, han stikker af med det samme. Men ellers ja, det er vores hovedgade her, hvor der ligger de her lejligheder på begge sider. Hvor vi er indkvarteret i firmandslejligheder med dobbeltværelser, hvor vi bor to og to. Ja, velkommen til. Køkkenet herinde. Der er det hele. Der er vaskemaskinen, der er ovnen, der er helt muligt tjavsen. Stuen. Med... Jeg ved i hvert fald, de spiller en helvedes masse kort herinde og sådan noget. Slingesofa. 52 tommer fjernsyn. Og en fornem altan. Udsigt ud over poolen og det hele. Ikke et øje at tage. Så prøver vi at gå ned i vinkælderen her og se, hvad der rører sig. Hvad der gemmer sig. Det er et kedeligt værelse, det her. Folk ligger og sover. Vi kan undre mig, hvis det er kælder. Så kommer vi ned til vores restaurant, hvor vi spiser morgenmad, middagsmad og aftensmad. Den er lidt over middag nu her, så det er lukket. Men ja, de skal nok ud og hente noget mere mad, for jeg tror, Jeppe Kurt har tømt den derinde i dag, i hvert fald buffeten. Yes, vi er på vej op til fyserne og vores massør, hvor vi lige skal ind og se, hvad der foregår og under hvilke forhold de arbejder. Jeg ved faktisk ikke, hvem der er på endnu, men mit bud vil helt sikkert være Christoffer Pallesen. Han virker som en hård hund, der kan takle og sådan noget der, men han er faktisk en sød lille skoledreng, som altid skal have behandling her. Så han skal nurses. Må vi se, hvem der ligger han. Min profeti den holdt. Jeg forudsagde, at det var Christoffer Pallesen, der skulle ligge på briksen. Og den var simpelthen også god nok. Ja. En stor røv. Ja. Men kan vi se, om det er dig? Kan vi lige kigge? Ja, selvfølgelig. Jeg smadrer interviewerne senere på dagen. Så er det kun Grønning og Rese, der sidder han. Så må jeg hellere komme ud, inden det bliver for kedeligt. Det er så FC Nordsjælland, der er i gang med at træne nu, kan vi se. ja, der er lidt forskellige faciliteter. Det meste maskiner, og så er der selvfølgelig fri håndvægte, og der er løbebånd og cykler og så videre. Så det er her, vi lige går op og får lavet nogle små ting. Der er også et lidt større rum derinde, hvor man kan lave noget udstrækning og lave sådan noget holdtræning. Så faciliteterne er i hvert fald til, at man kan få lavet lidt af hver. Jeg har splittet ad et par gange her allerede i hvert fald. Men jo, det bruger vi en del. Jeg skal lige hurtigt vise jer svømmehallen, inden vi er færdige for i dag. Nogle gange om morgenen lige komme op og lige få svømmet lidt. Den er lidt poolen og kold derude, så vi må nøjes med den her. Så er der selvfølgelig noget dampbad og noget sauna og sådan lidt af hver. Men prøv at komme med. Der er god temperatur på her i hvert fald også, men ja, lige kom ind og få svømt nogle baner og komme lidt i sauna og dampbad, det er super lækkert lige for at få brugt alle faciliteterne, så man føler sig 100% frisk her til sæsonen, den er ved at gå i gang. Så det er jo et super fint hotel, og vi nyder i hvert fald at arbejde under lidt varmere himmelstrøg nu, og komme hinanden lidt tættere ved, hvor vi så kan lære de nye spillere at kende og hygge os. Så jo, det har været fint indtil videre, men vi glæder os lige med til at få de sidste dage med os, så vi kan få finpudset de sidste par ting, og forhåbentlig være klar til at slå Midtjylland i den første kamp. Tak for, at I kiggede med.